Godmorgen alle sammen. Jeg er Ludvig, han vil tilsyneladende gerne være med på filmen her. Jeg vil bare lige tjekke ind, for det er rigtig lang tid siden, at jeg har tjekket ind og fortalt, hvordan det går med mit løbeprojekt. Det her med at mærke, om jeg kan øge mit overskud og min kapacitet. Og det har jeg faktisk kunnet. Jeg har også lige været ude og løbe nu her. Det har så kun været 6 km, men jeg er faktisk kommet op på 15 km. Det løb jeg i fredags, den 1. september. Så man kan sige, det her med målet om, at i den sidste weekend i september vil løbe 22 km. Det er jeg ikke sikker på, at jeg når. For jeg må også erkende, at det faktisk har taget længere tid for mig opbygge det at kunne løbe langt. Det var ikke lige så nemt, som det var, da jeg gjorde det for 5 år siden. Eller det er måske faktisk også længere tid siden. Og så det der kæmpe løbestop og løbepause, jeg har haft efter min ulykke. Hvor jeg ikke rigtig er kommet op på kilometer over 5. Så man kan sige, i det store hele, så synes jeg, det går rigtig godt, og jeg kan mærke, at jeg øger min kapacitet. I forhold til den målsætning, jeg havde sat mig, der bliver jeg nødt til at evaluere den lidt, og sætte mig en ny målsætning. Og jeg havde også lagt mig en løbeplan, hvor jeg ville løbe hver dag. Den har jeg jo også evalueret løbende, som I kan se i de tidligere opslag. Fordi at jeg kunne simpelthen ikke restituere. Jeg kunne mærke, at min krop kunne ikke restituere. Så jeg skal altså have minimum en dags løbepause, og faktisk måske også 2 nogle gange, hvis jeg skal ud på de længere distancer. Det nye er så også, at jeg for 14 dage siden er startet med styrketræning op. Egentlig mest af overkrop og arme og sådan noget. Hvilket jeg tænker faktisk giver meget god mening i forhold til sådan en hel kropsstyrke og kunne bære mig selv bedre. Så jeg synes, der er sket en masse godt i det her projekt, jeg har sat i gang. Og selvfølgelig har jeg skulle justere undervejs, og det var ikke som jeg planlagde til at starte med, men jeg har holdt fast i en eller anden form, og jeg har også løbet flere 10 km og 12 km og 8 km, så jeg er ikke sådan besværet på langdistancerne længere, og kan mærke at få den der frihed igen på de der 10 km. Og jeg synes, jeg havde en fed løbetur i fredags på de 15. Altså, jeg løber jo ikke stærkt, og det betyder også, at jeg er ret lang tid derude på landevejen. Jeg var jo faktisk 1 time og 55, tror jeg, ude på landevejen i fredags. Så det kunne jo godt gå hen og blive en ret stor belastning for mine ben, men jeg har prøvet en del gange før at have meget uro, når jeg sådan øger kilometerne og belaster benene noget mere, men det har jeg oplevet slet ikke den her gang. Faktisk dagen efter kunne jeg gå med på byggeprojektet her og være i gang, og har været i gang hele weekenden, har brugt min krop hele weekenden. Jeg har slet ikke været smadret efter i fredags. Det har også været fedt at mærke, at løbet faktisk ikke er kørt i forhold til, hvad min krop kan holde til, men at den nok bare stille og roligt skal bygges op. Og så må vi se, hvor det ender, om jeg når op på de 22 km. Det bliver nok ikke lige i slutningen af september, da vi er indtrådt i september. Men så kan det være, det bliver slutningen af oktober. Nu må vi se. Hej med jer.